Ja, tak for det. For en dejlig udfordring med kærefætter Morten Skov. Og det, helt ærligt, det kan jeg jo ikke tage imod uden selvfølgelig at gøre det. Så lige om lidt, så springer jeg derned, og det er garanteret mega koldt. Men inden jeg gør det, så skal jeg lige give den her udfordring videre. Det skal naturligvis være til min kære lillebror Steffen Brisling. Og det skal være til min kære søn Alexander Brisling. Og hvem skal den sidste måned være? Det skal der selvfølgelig være til min kære svoger Martin Hundborg. Så inden for 48 timer, så skal I være hoppet i baljen og poste det på Facebook. Ellers så skal I betale for vores tur ind på Match. Jeg skal lige skynde mig at sige, at det er i dag fredag aften, og klokken den er omkring 8. Wow! Det var dejligt! Hey!